skal I se, vi skal i gang med at lave perspektivtegning i GeoGebra. Og det første vi skal gøre, som det modsatte af alle andre gange vi skal arbejde med GeoGebra, så skal vi have aksen væk, og vi skal have gitteret væk. Så har vi en helt blank side at arbejde på, ligesom et helt almindeligt stykke 4-ark. Vi skal have lavet kantperspektiv i dag, så derfor så skal vi op og have fat i en linje med 2 forsvindingspunkter. Derfor tager jeg linjestykket med 2 punkter. A og B. Lige nu hedder mine forsvindingspunkter A og B. I må gerne højreklikke på dem og vælge egenskaber og ændre dem til, så de hedder forsvindingspunkt A og forsvindingspunkt B. Det bestemmer I selv. Nu vil jeg jo gerne have lavet den her kant hernede. Og den skal være i mit tilfælde, og det skal I også gøre lige nu. Det behøver ikke være sådan altid, men i dag skal I lave en, der er vinkelret på horisontlinjen. Så I går op i de her værktøjer og siger vinkelret linje. Og den skal være vinkelret på horisonten. Når jeg har sat den, så kan jeg gå op og lave et linjestykke, som er min kant. Sådan der. Så når jeg har så gjort det, så kan jeg fjerne den igen. Skjul eller vis objekt. Sådan. Nu har jeg fået lavet min kant på min kasse, som jeg skal i gang med at lave. Nu skal jeg have lavet de her hjælpelinjer, så jeg kan få lavet siderne på min kant. Jeg går op og laver halve linjer, og I skal nok finde ud af senere, hvorfor det er, jeg tager halve linjer. Når I har taget den, så klikker I på jeres forsvindingspunkt A, laver en hjælpelinje ned til punktet D, fra forsvindingspunkt A ned til punktet C. Nu er jeg godt i gang med min første side. Det gør jeg det samme for forsvindingspunkt B. Sådan. Så har jeg sådan set fået lavet mine 2 sider, men jeg skal lige finde ud af, hvor lange mine sider de skal være. Nu skal jeg have lavet de sider, der er herude. Og som nogle af jer nok kan huske, så skal de jo være parallelle med den kantlinje, jeg har her. Så jeg går op i mit værktøj og vælger parallel linje. Og den skulle være parallel med min kant. Så jeg klikker på kanten. Så nu får jeg den her. Så skal jeg selv vælge, om jeg skal have sådan en lille slank hus, eller kasse, eller den skal være lidt bredere. Jeg vælger at have den her bredde. Og så skal jeg have en mere på den anden side. Det må godt være lidt lang. Sådan her. Nu har jeg fået synliggjort, hvor de her linjer skal være, altså hvor de 2 andre kanter skal være. Nu skal jeg have fundet punkterne. Jeg skal have fundet et skæringspunkt mellem mine hjælpelinjer. Så jeg tager min hjælpelinje her og min parallelle linje her. Så har jeg fået et skæringspunkt, der hedder G. Det samme gør jeg nedenunder. Og et skæringspunkt, der hedder H. Og jeg gør det herover også. Så jeg får fundet alle de her skæringspunkter. Sådan. Nu har jeg altså fået meget tydeligt opdelt, hvor jeg har en side. Så nu vil jeg rigtig gerne have farve på, hvilket jeg vil lige nu. Så går jeg op i polygon. Og trykker på punktet G. Ned til punktet H. Til punktet C. Op til D og tilbage til G. Nu har jeg fået lavet siden på min kasse. Og jeg vil gerne have den anden side på kassen også. Det er fra C til J. Til I. Tilbage til D. Og ned til C. Sådan. Så er min... Kan I se, jeg har fået lavet en fejl der. Jeg har fået kommet til at lave et skæringspunkt hernede i stedet for. Så den laver vi lige om. Det var nemlig det forkerte skæringspunkt, jeg havde fået lavet her. Det skulle jo være den parallelle linje. Der hvor den skærer den nederste hjælpelinje. Der har jeg et punkt. Og så kan jeg få et polygon ind. Det var meget tydeligt, for den var meget skæv. Sådan, nu har jeg den anden side på min kasse. Nu har jeg 2 fine sider på min kasse, som har 2 forsvindingspunkter. Nu vil jeg gerne have lavet taget, eller toppen af min kasse. Så jeg skal op og have nogle hjælpelinjer, og det er de her halve linjer i mit tilfælde. Så forbinder jeg G med B, og I med A. Så skal jeg bare have fundet det punkt, der er derinde. Jeg går op i skæringspunkt mellem den her hjælpelinje og den her. Så har jeg fået et punkt, og nu kan jeg lave et polygon. Kan jeg lave fra G til L til I til D og tilbage til G. Nu har jeg fået lavet min top. Jeg kan også gå ned og lave min bund. Fra H, der skal jeg have en hjælpelinje, der går op til forsvindingspunktet B.
Og fra K, der skal jeg have et hjælpelinje, der går op til forsvindingspunktet A. De to, de mødes så lige herinde, og der skal jeg finde et skæringspunkt mellem de to nye hjælpelinjer. Sådan der. Jeg vælger at lave et linjestykke herinde, i stedet for en polygon. Jeg vil altså ikke bund i min kasse. Sådan der. Så kan I nok godt se, at jeg mangler lige hjørnet her fra L til M, så det kan jeg lige sætte på samtidig. Så er min kasse faktisk færdig. Men alle de her hjælpelinjer, de er jo rigtig træls, og på et stykke A4-ark, der vil I have siddet med et viskelæder og været rigtig irriteret lige nu. Men i GeoGebra kan I bare finde halve linjer herover. Højre klik på halve linjer teksten og sige vis objekt. Nu forsvinder alle hjælpelinjerne. Jeg kan også gå op og højre klik her og vise objekt ved mine parallelle linjer her. Nej, mine vinkelrette linjer her, undskyld. Og så kan jeg jo, hvis jeg vil, til sidst få alle mine navne væk på linjerne. Og jeg kan få alle navnene væk på punkterne også. Jeg vil egentlig godt have, at A og B, at A og B, de blev der. Sådan der. Så kan jeg også gå ind og skjule de punkter, som jeg nu synes er grimme, og så videre, og så videre, og så videre. Går lidt stærkt. Sådan her. Nu har jeg fået lavet min kasse. Så hvis jeg nu tog fat i mit forsvindingspunkt her, jeg kunne jo tage fat her og rykke den. I kan godt se, at hvis forsvindingspunktet ændrer sig, så ændrer kassen sig også. Hvis horisontlinjen ændrer sig, så kan vi prøve at gå ned i frygtperspektiv og se, at jeg ikke har lavet gulv. I kan se, der er hul i mit gulv hernede. Jeg har ikke fået lavet et polygon, som jeg sagde lige før. Jeg valgte, at min kasse ikke skulle have en bund. Og det her, det er jo så det, vi kalder frøperspektiv. Så har vi helt almindeligt front-kant-perspektiv her. Vi ser det. Vi har horisonten lige ude foran os. Og så går vi op i fugleperspektiv heroppe. Og så kan vi simpelthen ændre det. Vi kan da også se her, at jeg har glemt at sætte nogle sider på. Jeg har jo kun sat den her side på. Jeg har jo ikke lavet et polygon heromme bag. Nej, jo, et polygon heromme bagved. Jeg har kun lavet det på fronterne. Men nu har I altså prøvet at lave en kasse i GeoGebra i perspektivtegning med 2 forsvindingspunkter.